Hej. Ja. Har du bare brug for noget, eller kigger du bare? Nej, jeg er kommet, fordi jeg har brug for dig. Jeg har på det seneste gjort noget, jeg ikke er så tilfreds med, så i dag er jeg her for dig. Bare tag en plads. Så hvad er det? Nogle gange har jeg sådan nogle onde tanker, som der er lige til, at jeg har syndet. Og det er som om, det er en anden mig, der tager over, og jeg kan slet ikke se mig selv i ham overhovedet. Det er ikke længere mig. Så du vil gerne have hjælp. Ja, meget gerne. Men altså, det er normalt, at, hvad kan man sige, at have de her impulser, at man gerne vil gøre onde ting. Altså selv Jesus, da han fastede, blev kontaktet Israel, fordi siden kong David blev kronet konge efter 31 dage under Goliath, så var det, at de var altså Hvad sagde det er fint. Der er alt det her med tilgivelse gøre, hvad der er godt og ondt, og hvem vi burde stifte os med, og hvem vi burde støtte. Forstår du? Hvad sker der? Hvad med du? Jeg tror da ikke rigtigt på det, han siger. Gør du? Altså, han har lidt en pointe. Prøver du at overbevise mig? Eller dig selv? Han har ret. Jeg skal gøre det gode. Men hvordan ved han, hvad der er godt eller dårligt? Hvordan ved nogen det? Hvad der var godt engang er dårligt i dag. Og hvad der var dårligt engang er accepteret nu. Det jeg prøver at sige er bare, at hvad der er godt eller dårligt bliver dikteret af, hvad folk tænker i nutiden. Hvad fuck mener du? Du ved godt, hvad jeg mener. Hallo? Er du der? Ja. Men du forstår alt det her med, at djævlen prøver at tvinge os ind i ondskaben, og det er vigtigt, at vi forsager ham. Ja, jeg ved, hvad du mener. Ja. Det er vigtigt, at vi ikke lader de her tanker og impulser komme til os. Ja, jeg er godt til, hvad jeg har gjort galt nu. Tusind tak. Du ved slet ikke, hvor meget du har hjulpet mig. Jeg sætter virkelig pris på dig. Det var så lidt.